Jeg hedder Martin og er en uddannet ingeniør, og i min fritid kan jeg ikke lade være med at opfinde. Jeg havde set, at der er kommet en masse borestueopsamlere til salg på nettet, men jeg følte ikke, at der var nogen af dem, der har løst opgaven fuldstændigt. Den lille holder her, at jeg faldt over, tænkte, det er lige præcis den geometri og form. Og så samtidig med, så havde jeg noget klæbemiddel, noget butyl, som der kan hæfte på alting. Så det var ligesom de to ingredienser, jeg kombinerede, og så kom frem til iDrill. Men hvordan kan man på en nem og simpel måde finde ud af, om bolden har det rette tryk? Og så var min tanke, at man i et felt kunne aflæse, om den var grøn, det vil sige luft nok i, eller rød, manglede luft. Men en opfindelse, som en tanke, der var rigtig god, men som der aldrig rigtig er blevet til noget. Jeg er blevet mere bevidst om, når jeg opfinder nye ting, på, det er at prøve at kombinere to forskellige ting, og så få en tredje ting ud af det. Ikke alle idéer er lige gode. En god idé er kun god, hvis der er kunder i den anden ende, og hvis du har de rigtige afsætningskanaler. Altså, elementet det fungerer i princippet fint nok. Altså, det tager modsat i den dybde, jeg gerne vil, men er sgu egentlig lidt bøvlet at have siddende på og tage af igen. En udmærket tanke, men et produkt, som der er dybest set uanvendeligt. Jeg havde været til min søsters fødselsdag, og så lagde jeg mærke til, at ude på deres toilet, der havde de hængt toiletnøglen op i en elastik på karmen i en højde, så børnene ikke kunne nå den. Og jeg tænkte, jeg ved, om man kunne lave et kommercielt produkt, der hjalp den type forældre. Det, jeg kom på, det var at udnytte princippet fra en låget til en kemikalieflaske, hvor man lige præcis har den funktion, og så tænker jeg, kan du kombinere den funktion med en nøgle, så har du muligvis løsningen. De idéer, jeg har delt med venner og bekendte og kollegaer, de rent faktisk altid blevet bedre, når jeg har vendt dem.